Salah. Ja. Goddag, jeg er Martin, din fysioterapeut. Hej. Hvis du vil tage pladsen på stolen. Nu lægger jeg mærke til, hvordan Salahs gang er, om der er rotationer i overekstremiteterne, og hvordan han sætter sig ned på stolen. Salah, hvordan har du det væk? Jeg har det fint, som det plejer at være. Jeg kan læse i din journal, at du har smerter. Hvor har du dem hen? Jeg synes ofte, det er her. Og så nogle gange op til nakken, og så fortsætter det ud i armen, så er det stråler ud. Hvordan oplever du de andre smerter? Hvordan føles det? Nogle gange så føles det nærmest som om sådan en kvælende smerte, som man ikke kan få luft. Specielt når det sidder her omkring. Så er det bare ret stærke. Hvornår oplever du smerter? Oftest, når det er rigtig slemt, så er det, når jeg bliver stresset eller bange. Så er det ret slemt. Men så kan jeg også godt mærke lidt til det i dagligdagen også, generelt. Hvordan påvirker det dagligdagen? Det gør, at jeg ikke er så glad for ting, hvor der udløser noget af det. Ud at handle, eller andre steder, hvor der er mange mennesker, eller hvor det larmer meget. Så er der nogle bevægelser, du ikke kan lave, eller ting, du ikke kan lave på grund af smerter? Når det først bliver udløst smerterne, så kan jeg ikke så meget, men jeg er ikke så begrænset i hverdagen generelt. Jeg kan godt være lidt øm og have lidt smerter i nakken nogle gange, men ellers ikke. Jeg kan også læse i din journal, eller ud fra din journal, at du har PTSD. Får du anden hjælp? Ja, jeg er til psykolog en gang imellem.